Hej alle sammen, og velkommen til Skipperens podcast. I dag er jeres vært Niels, og i dag har vi en gæst med, og det er Elias Salah Hussein. I dag skal vi snakke blandt andet om Mohammed-tegninger og kristne symboler i musikvideoer, og en helt masse andet. Men først ruller vi lige introen. Så, velkommen til dig, Elias. Tak, tak. Så i dag, der skal vi snakke om en masse ting. Du er jo kommet her til Danmark for et par år siden. Ja, det gjorde jeg så blandet. Det var med, det gjorde, at jeg blev sejlet, eller jeg tog en gummibåd sådan min familie her til Danmark. Men det var så ikke os alle sammen, der overlevede desværre. Og det var rigtig hårdt, for der var masser i vejen med vores motor. Så vi blev meget forsinket sådan, i at komme derhen, og vi havde ikke sådan rigtig mere mad, og der var mange, der blev syge, så der var mange, der blev smidt ud over. Og du siger det her med, at folk de bliver smidt ud over. Er det bare at blive smidt ud over, eller hvordan? Jamen, det var fordi, de blev syge, og de ikke kunne holde til det, og så var jeg bange for, at de blev smidt med noget. Og så blev de så smidt ud over for sikkerheds skyld, at der var så mange, der kunne komme derhen til. Det lyder ret barsk. Hvordan var det som dig? Du har jo ikke været andet end 10 år, dengang det her det skete. Altså, hvordan var det ligesom for dig at se det her? Jamen, det var meget barsk, men altså, jeg kan ikke huske så meget af det, heldigvis. Men jeg ved faktisk ikke sådan rigtigt, hvor min familie de er her nu. Men jeg kom til Tyskland først, og så blev jeg så sendt videre, fordi jeg ikke ville være i Tyskland. Og så kom jeg så til Danmark, og det var faktisk... Ja, kom ulovligvis ind, og så fik jeg med meget held lov til dansk sportsstat. Men så var det så, at de gad have, at jeg skulle bo i plejefamilie, og det havde jeg så ikke lyst til. Men det kom jeg så til alligevel. Og da jeg så kom i plejefamilie, så fik jeg en rigtig god opvækst. Og så fik jeg rigtig meget ud godt af livet, og jeg gik stadig måske, jeg fik lov til at have min egen religion. Selvom at den plejefamilie, jeg var i, sagde, at jeg ikke skulle have nogen relation til islam og alt det, jeg kom fra. Det lyder godt nok som en barsk. Altså, havde du nogle forældre med i det her? Ja, jeg havde min far og nogle af mine fætter. Men det var så mange af mine fætter, der døde. Og min far, han blev sådan... Så han fik ikke lov til at tage med mig, at det skulle jeg selv håndtere. Jeg var selv gammel nok. Jeg var nok omkring, altså jeg var 10 år, men jeg var nok 11, da jeg skulle til at flygte. Eller da jeg kom til Tyskland, for det var en meget lang tur. Jamen, så du siger faktisk, at du stadigvæk er i den muslimske tro i dag. Hvordan, altså, har din plejefamilie lært at acceptere det, eller er det stadigvæk noget, de er imod? Altså selvfølgelig er de imod det, eller ikke selvfølgelig, men de synes selv, at jeg selv skal bestemme det, men de synes også selv... Eller de synes, at jeg også skal være med i deres tro. Deres tro er så kristendommen. Og det vil de rigtig gerne have, at jeg skal med, fordi de skal være med til de begivenheder og komme i kirke om søndag og sådan noget. Men det gør jeg så ikke. Så jeg tager i moskeen om fredagen og holder sammen med mine venner og mine kammerater. Alle dem, som fra der er fra moskeen er. Det er jo helt fantastisk, at du ligesom har mulighed, også selvom du er her i Danmark, for stadigvæk at holde den... tro, du har, fordi det er jo ligesom ikke dig, der har valgt, at der skal være krig i der, hvor du flygtede fra. Mm. For at så snakke om noget helt andet, hvordan har du det sådan noget med, at der er en dansker her i landet, der for eksempel har tegnet de Mohammed-tegninger, som faktisk er mod den religion, og der, hvor du kommer fra, dem, der stadigvæk er, der har reageret rigtig voldsomt, og for eksempel på billeder her, hvor de faktisk brænder Dannebrog og så videre, altså, hvem holder du ligesom med i den her situation, hvis man kan sige det sådan? Jamen altså, der står jo i Koran, at man skal lade være med at tænke over det, at man bare skal lade andre folk gøre, hvad de vil, men man skal altid give sin mening, og min mening det er, at jeg synes, det er åndssvært, at der er en grund til det, og det er ren provokation, altså man bare kun prøver at provokere folk til at gøre noget forkert, fordi der er mange, der er mod et eller andet. Så jeg synes selv, at det, at det er dumt, de gør det, men jeg synes også selv, at de bare skal gøre, hvad de vil. Og så synes jeg også, det er åndssvært, dem, som der brænder den bro, for jeg synes også, de skal være glade for at kunne få den støtte, som de har fået for at komme til Danmark.
Altså, det skal jo ikke være en hemmelighed, at det har været en rigtig, rigtig stort problem også for Danmark, og især for altså Jyllandsposten, som ligesom har lagt de her billeder op, at de har blevet gjort til i alle de muslimske lande nede i Østen, ligesom har givet dødstrusler til dem, der ligesom har lagt det her op, og det har været rigtig, stort problem for os her i Danmark. Ja. Så derfor tror jeg også, der er en masse danskere, der synes, det er rigtig flot, at der ligesom er nogle muslimer, der ligesom kan tilgive det. Jeg vil bare lige sige, at jeg vil ikke sige, at de skal tilgives på den måde. Jeg synes også, at de skal have altså en form for, i hvert fald en bøde på en måde, altså en straf, at der skal være konsekvenser for at gøre de her ting. For når vi ikke må brænde, Dannebrog og ting som det, at de så må stå og tage en billeder, som der mod os religion, det synes jeg er okay, men så for eksempel at brænde Koran, for at snakke om noget andet, at det synes jeg ikke er okay på den måde, at der også skal være regler for troen. Fordi, altså, det var jo næsten det næste, jeg skulle til at sige, det var det der med, Rasmus Paludan faktisk går og brænder Koran her i Danmark, ligesom, altså, ligesom for faktisk, at det, vi bliver sure her i Danmark over, de gør i Mellemøsten, faktisk også sker her i Danmark, når vi brænder Koranen. Altså, hvordan kan du mærke, at det går ind og irriterer dig på nogle punkter, eller tænker du også, at det må han sige selv om? Ja, jeg synes, at det provokerer mig rigtig meget, men det er også noget, jeg tænker, at det er bare en, der bare ikke har styr på sit eget liv, at det ikke giver nogen mening at gøre. For, men, altså, der er nogen, der synes, man bliver populær overfor, men der er også mange, der bliver provokeret for. Og der er ikke sådan rigtig nogen grund til det, at man gør tingene. Og man også skal kigge på, hvilke personer det er. Og det ikke er alle personer. Og jeg synes også, det er åndssvært at møde op til sådan nogle steder. For så giver man ham sådan, altså, at Rasmus Paludan får at vide, at han er faktisk, at det er noget godt, han er kommet op. Altså, det er en god ting, han er kommet op med. Men jeg synes også, at det er alt for meget, at man går over grænsen med at skulle brænde Koran af med svinekødbrød, for eksempel. At det provokerer rigtig meget, og derfor kan jeg også godt forstå, at der er mange, der går op, fordi de bliver rigtig sure, men jeg synes også, at man skal lige tænke sig om. Jamen, det er jo også nok med, at der er mange muslimer, som ligesom synes, at Rasmus Paludan, han er, det er et rigtig stort problem og sådan noget, men der er også mange danskere, der synes, det er åndssvært, alle de penge, vi bruger på Rasmus Paludan og beskyttelse med politi og... Altså, hvad tænker du om det? Bliver du mest provokeret af det der med, at alle de penge, vi lægger i det, eller bliver du næsten mere provokeret af det der med, at han faktisk sviner din religion til, og så videre? Altså, jeg blev provokeret over, at han sviner vores tro til, for jeg føler ikke, at der er så mange fra dem, som der kommer indvandrere, eller dem, som der er anden indvandrere, at de sviner Bibelen til, for eksempel. Og derfor bliver jeg synes, det er rigtig ærgerligt, men jeg synes også, det er rigtig ærgerligt, at de skal bruge så mange penge på en person, som der gør så meget dårligt. Men selvfølgelig, der er også mange, der synes, at det er en god ting, at han gør det, at han sætter det på prøve. Men for mit vedkommende synes jeg ikke, at det er en god ting. Og det er selvfølgelig også helt fair, og det er ikke kun, jeg muslimer, det er der også mange danskere, som ligesom også bakker op i. For så snakker om noget andet. Du nævner tidligere, at I muslimer, at der står i Koranen, at man ikke ligesom må tænke på, hvordan Allah ser ud og så videre. Man må ikke beskrive ham. Hvordan så med altså sådan et udtryk som oh my god og OMG? Altså det bliver der jo sagt rundt omkring. Hvad så med det? Må man godt sige det? Altså der er forskellige. Altså i Koranen står der, at man godt må sige det. Men man skal også tænke over, hvad man bruger det i sammenhængen som... Altså, oh my god, for eksempel, der skal man så også sådan tænke på, hvordan man siger det, om det giver mening, at man siger, åh gud, at det giver god mening i den sammenhæng, man siger det i, og det er noget, man tænker, at der er fint, at der er okay at sige. Og så længe man selv synes det ved at sige, at så er det egentlig fint nok at sige det, fordi det er dansk sprog, og det er engelsk sprog, det er meget, man siger det normalt. Det er rent normalt at sige det, og så synes jeg ikke, man skal lave om på det. Så du tænker også det der med, at I kan ligesom ikke sige her i Danmark det der med, at I vil sige det, men altså, kunne du godt finde på, og for eksempel, hvis det nu var i måske og sådan noget, så lige tænke over, for eksempel sådan et udtryk som oh my god, det ikke skulle bruges? Altså, for eksempel, når jeg er i moskeen, så er der ikke så meget med. Så siger jeg ikke bandeord, så opfører man sig meget høfligt, og der er mange regler. Og det er, som danskere måske nok ved, at det er mange meget stramme regler, der er. Men det betyder så også, at man kan slappe af, at der ikke er sådan rigtig er nogle problemer, når man er der. Og så synes jeg også,
altså, ja, hvad jeg har hørt, har jeg ikke hørt nogen sige, oh my god, og sådan nogle ting. Altså, selvfølgelig, der er nogen, der siger det, men det er ikke noget, man sådan lægger mærke til, fordi det er rimelig normalt, fordi man hører det i sin egen hverdag. Hvad tænker du så om, at f.eks. Sådan en kendt sangerinde som Lady Gaga har lavet den sang her, som hedder Judas, hvor der er faktisk, altså der er jo de rigtige kristne symboler med, hvor det er, er kors og så videre. Altså, ja. Hvordan tænker du så med, at føler du, at hun ligesom går imod den muslimske tro, eller? Altså, jeg vil sige, at det er for at blive populær, at selvfølgelig hun siger, at hun gør det, men at måske er der noget kristen, at hun får lov til at tro på det, hun vil. Men så skal det også betyde, når hun må lave sådan en video, så skal det også betyde, at vi også godt selv må lave nogle sangvideoer, eller i sammenligning om islam. Altså, så skal der ikke være meget imod det, hvis der vi ikke går imod, hvad hun synger. Ja, så for at tale om noget helt andet, hvad så med sådan en, jeg kom til at tænke på sådan en som Yahya Hassan, som ligesom også er kommet til Danmark, men er gået helt modsat, ligesom han er jo på ingen måde muslim, men han er faktisk... Han er faktisk blevet lidt småracist, siger han også selv, og er imod muslimer, og fortæller det der med, at hans familie er muslimer, han har ikke kontakt til dem mere, og faktisk også i bandekonflikt med muslimske grupper. Altså, hvad tænker du så om det her? Sådan? Jeg vil sige, at igen, det er sådan en person, som der er altså en form for Rasmus Paludan, bare ikke på samme måde, altså på den måde, at han kun prøver at gøre ting værre, og for at få popularitet over sig selv, og jeg synes, at man nok burde bare kunne altså lære dem at gøre sådan nogle ting, og så synes jeg også bare, at andre de skal ignorere det, for jeg vil han ikke få noget ud af det, så vil han også højst sikkert bare stoppe med det samme. Det synes jeg, det er et klogt svar. Nu kan jeg se, nu skal vi til snart at skifte over til, til mig blevet over i studiet derovre, men for ligesom at konkludere, så siger du faktisk det her med, at du har ikke noget imod de danskere her, men du er glad for, at du kommer til Danmark og så videre, og du lever i et samfund, hvor du heldigvis kan have lov at være muslim, men du regner ligesom ikke med, at andre ligesom skal være muslimer og sådan noget. Altså, du har det okay i Danmark. Ja, jeg vil sige, at man selv bestemmer det, men det er også meget, hvem du spørger, det gør meget, altså der er mange, der har andre meninger. Og det skal man også sørge for, at man hører. For min mening, det er, at folk selv skal bestemme, om de er muslimer. Så er der også mange andre, som siger, at folk skal være muslimer, det er sådan svært. Og det er mange andre forskellige kulturer. Altså det er rigtig store ting, kulturen, ifølge andre mennesker. Og hvad deres vigtige ting er, og hvad de synes, der er vigtigt. Det er bare i orden. Ved I hvad, til alle jer, der lytter med derude, vi får Elias igen i studiet på torsdag, så hvis I har lyst til at stille ham nogle spørgsmål, så kan I skrive her på 72 22 3000, og så kan I være nogle af de heldige, der får lov til ligesom at få læst jeres spørgsmål op herinde, og så kan I lige svare på det. Ja. Så vil vi sige tak, fordi I lytter med, og så kommer musikken herfra. Hej hej. Jeg er Per, postmand Per.